Powergaming i rollespil refererer til praksisen med at tvinge ens egen vilje eller evner igennem uden hensyntagen til andre spilleres rettigheder. Dette kan være irriterende, da det underminerer den fælles fortælling og skaber ubalance mellem karakterer. Det er vigtigt at undgå powergaming for at opretholde en retfærdig og respektfuld rollespilsoplevelse, hvor alle har mulighed for at bidrage ligeligt til historien. Random Deathmatch og DM. Random Deathmatch i rollespil refererer til uprovokerede og urealistiske angreb på andre karakterer uden gyldig grund eller rollespilsmæssig kontekst. Dette kan være forstyrrende og ødelæggende for historiefortællingen, da det skaber uforudsigelige og unødvendige konflikter. At undgå RDM er vigtigt for at opretholde en sammenhængende og forudsigelig rollespilsverden. Vehicle.match VDM. Vehicle.match i rollespil refererer til brugen af køretøjer til at forårsage skade eller dræbe andre karakterer uden gyldig grund eller rollespilsmæssig kontekst. Dette kan forstyrre historiefortællingen og skabe kaos i rollespilsverdenen. At undgå VDM er nødvendigt for at bevare en realistisk og sammenhængende oplevelse, hvor køretøjer anvendes ansvarligt og i overensstemmelse med rollespilsituationen.